Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu et hverdagseventyr. Og i dag skal vi snakke om et dilemma, donationer. En af mine YouTube-venner, Gamer Kasper, han har lavet en livestreams donationsserie, hvor han spiller det nye Borderlands-spil. Skide hyggeligt, og pengene går så til hospitalsklovene. Der vil være et link ned i beskrivelsen til hans kanal. Jeg tror, hans livestreams er omkring klokken 7. Jeg er ikke helt sikker. I hvert fald så plejer han at være god til at sige, hvornår det er. Så jeg synes helt sikkert, at I skal tjekke det ud efter den her video. Haha. Men dilemmaet er, det er ikke alle, der synes, at hospitalsklovene er det allervigtigste i verden. Selvom vi kan sige, det er en god gerning at gøre, jamen så er folk bare til bunds til at sige, der er andre ting, som er vigtigere. Og det er også helt fint, folk har lov til at have deres holdninger omkring ting og så videre, men så i hvert fald støt noget andet, hvis du har pengene til det. Nu kan jeg ikke lige huske, hvor lang tid siden det er, men der var den her Danmarks donation til... Jeg kan ikke lige huske, hvor det var henne, men jeg mener, det var naturkatastrofe i hvert fald, der var grunden til, at vi lavede den her donation til landet. Jeg synes, det er et rigtig godt koncept at gøre. Det er så ikke alle, der er enige om, fordi folk de mener, jamen pengene skal bruges på dem, som er fattige i Danmark. Det er også helt fint at have den holdning. Jeg har dog ikke den holdning, men det skal jeg ikke blande mig i. Det kommer vi tilbage til senere. Men dilemmaet er så her. I hvert fald nogle af de mennesker, som siger det her, det er så de samme mennesker, som går forbi... Når de her hjemløse, de sælger de her hjemløseaviser, som siger, jamen pengene skulle heller gå til dem. Jamen hvorfor helvede går du så forbi personen, når du endelig kan støtte det, du gerne vil have? Det er så moralsk forkert at gøre det. Hvordan kan du have en holdning til noget, hvis du engang gider selv at støtte det? Det forstår jeg simpelthen ikke. Du kan have en holdning og sige, jamen jeg synes ikke, det er det værd at støtte. Jeg vil hellere støtte det her. Men når det kommer til stykket, så gider du ikke engang selv at støtte det. Jamen, hvordan helvede kan man så sige, at nødhjælp, det ikke er nødvendigt? Der er nogle mennesker, som bruger den her undskyldning til at sige, jamen, det er ikke pengene værd, fordi vi ved ikke, hvad de laver dernede. Det er sikkert nogle rige mennesker, der får pengene osv. Jeg kan ikke svare på, hvad pengene går til, men jeg kan håbe på, at de går det rigtige steder hen. I hvert fald, hvis du giver ingen penge, så sker der heller ikke noget. Det er bare fordomme, man har ikke noget konkret bevis på, at det er sandt. Men alligevel, så siger du nej, fordi hvad nu hvis? Jeg synes så, at den bedste måde, man kan hjælpe på, det er ligesom at bygge industri dernede. Fordi vi kan blive ved med at give dem penge, fordi de penge rækker så langt, som de gør. Og hvis man så ikke bygger noget på de penge, jamen så forsvinder pengene jo. Det er så min holdning til det. I hvert fald så synes jeg, at dem, som ikke donerer overhovedet, de skal have ondt i maven, fordi det er ikke i orden. Hvis man har pengene til det, så kan man lige så godt donere. Altså, det er så lidt, man snakker om. Om du går hen og donerer til Kaspers video, eller donerer til en fattig mand på gaden, jamen så donerer du. Så giver du nogle penge væk til nogle andre, som har brug for det. Jeg synes i hvert fald, det er et mysterie, hvorfor folk de er så sure på donationer, og så går forbi de fattige mennesker, når de får chancen for at give en krone. I hvert fald så har jeg den holdning til det, at folk som ikke donerer, jamen de skal heller ikke brokse over, hvor penge de skal gå hen, fordi de gider alligevel ikke at støtte noget som helst. De mennesker har ikke andet end fordom i hovedet. Selvfølgelig, når man giver donationer til fremmede lande, så kan man ikke helt selv se forandringerne af de penge. Men mange steder i Danmark vil du alligevel ikke kunne se forskellen, fordi du tænker ikke over det. Så jeg synes igen, det er en dårlig undskyldning at sige, det er et andet land, og derfor gider jeg ikke donere. Det er det rigtig vagt argument at have til verden. Du kan sige, at du ikke synes, det er pengene værd at donere der. Det er en anden ting. Når det gælder nødhjælp, så er det på grund af, at folk de har brug for penge. Det er ikke fordi, de skal smaske sig i penge. Det er nødhjælp. Det er lige nu, det gælder. Lige nu og her. Og når du så vælger ikke at donere, så siger du egentlig, hvad der sker med de mennesker, det rager egentlig mig. Så nej, jeg forstår ikke helt, når folk de siger, at pengene skal gå andre steder hen. Man skal bare lige huske på, det kunne lige så godt være Danmark. Jeg ved bare ikke hvordan, men i teorien, ikke? Så man skal lige huske på, når man donerer til verden, jamen så gør man alle en tjeneste. Så hvis du ikke donerer overhovedet, så synes jeg, at du skal gå hen og så donere til Kaspers livestream, der går til hospitalsklovene. Det kan godt være, at du ikke selv kan se udviklingen, men du kan håbe på, at det går til et godt sted. Til syge børn. Men i hvert fald, hvis du kunne lide videoen, så må I meget gerne tabe et like, subscribe, hvis I vil se mere, og så må I have en fantastisk dag. Hej hej.